Velkommen tilbage her til World Trade Center i Ballerup. Jeg står her med Allerøds borgmester Jørgen Johansen. Og nu har det jo været iværksætteruge her i hele uge 47. Hvordan er det foregået i Allerød? Jeg vil sige, at vi har ikke, fordi vi har haft de store arrangementer i Allerød, men vi gør noget løbende for vores iværksættere hele tiden. Vi har løbende caféer og har dialog med nye iværksættere. Vi er faktisk en af de bedste kommuner til det. Synes iværksætterne også det selv? Jamen, det må de jo gøre, når det er det. Vi er dem, der har flest per år. Hvordan kommunikerer I med jeres virksomheder, med jeres iværksættere i Allerød? Jamen altså, det vi gør, der har faktisk været, vi har haft iværksætter-events her for et halvt års tid, var der ude i Lønge, et kæmpe et. Men den måde, vi gør det, det er, at vi, de kommer selv ind, og så har vi sådan nogle cafémøder på Rådhuset, hvor at man kan komme og udveksle erfaringer, hvor de kan trække på nogle af de ekspertiser. Det kunne være håndtering af økonomi og andre ting, for at komme i gang. Så bruger vi Væksthuset og meget også, ja. Hvad med sociale medier? Bruger I det som kommune? Sociale medier bruger vi, men vi er ikke helt skarpe på det, vil jeg sige. Altså, vi er kommet i gang, men vi har ikke rigtig, vi er ikke rigtig kommet helt ud der, hvor vi kan være løbende. Og man kan sige, det har måske også været, det er måske fordi, vi har nedprioriteret det lidt i forhold til vores ressourcer. Fordi at vi har en mand til marketing og kommunikation. Og det, han primært laver, det er pressemeddelelser og svar fra borgerhenvendelser. Hvad med sådan noget som levende billeder og tv og sådan noget? Er det noget, I bruger som kommunikationsmiddel? Nej, men vi har snakket om vi skulle have levende billeder for vores byrådsmøder. Det er en af de ting, vi drøfter, PT. Vi har ikke nogle levende billeder ellers i vores kommunikation. Der er det bare en almindelig dødssyg hjemmeside, hvis man må sige det på den måde. Nu var du jo faktisk en af de politikere, der gjorde brug af levende billeder i valgkampen. Hvordan er den erfaring? Jamen, den er meget god. Altså, man kan sige, at jeg gik jo fra at være en lille byrådsmedlem til at blive borgmester. Og man må sige, at den har haft stor effekt. Der er lige været revy i Allerød. Der blev der direkte citeret fra den her video, som vi så lavede. Jeg tror, jeg har nået nogle vælgere på en ny måde, og jeg har fortalt lidt om mig selv på en ny måde, som har været mere levende. Ja. Fra levende billeder til revy, tak fordi du kom her i dag, og tak for nu. Ugen her i World Trade Center er forbi, og vi lukker studiet ned.